Jeg skal stadig ikke lært at snakke om hende i dagtid. Det tager mere end 4 dage. Mm. Det gør det. Men ja, det kommer bag på mig, det er så massivt. Hvad tænker du om det? Jeg bliver så glad. Jeg bliver så glad for, at de er så glade for min mor. Det hjælper mig rigtig meget igennem det. Hvordan det? Jamen for folk, jeg tror på en time, der får jeg 100 gram, når jeg går på gaden. Og jeg sidder ikke derhjemme og gemmer mig. Jeg går ud og gør det, jeg skal, og ordner de ting, som vi jo skal nu vedrørende mobber, ikke? Men der kom en lille pige gående. I går, jeg var ude og gå aftentur med min hund. Jeg havde min ene hånd, jeg havde min hånd i den anden lomme. Og lige pludselig, jeg hørte godt nogle små skridt bag ved mig, så var der en lille hånd, der hoppede ned i min lomme og tog min hånd op. Og så kiggede hun på mig. Det var en lille pige, hun har været 6-7 år. Hun sagde, at ved du hvad, Linse, det skal nok gå. Du skal ikke være så ked af det. Og så løb hun over gaden, så jeg så hendes forældre var over på den anden side. Altså, det er jo... Det er bare dejligt. Oh. Prøv, det er kærlighed, og det er så sødt af folk.